Velkommen til Ryslinge Efterskole. Det er sommerskolen 2016, men på vores gode skole har vi nogle regler. Den første er, man skal ikke ryge. Ingen cigaretter, ingen marijuana, man skal bare ikke ryge ingenting. Den anden er, man skal ikke have alkohol, og man skal ikke have alkohol i blodet. Men den tredje, undskyld. Ingen stoffer. Velkommen til Ryslinge Sommerskolen 2016. Det er et yndigt land, der stormen breder bøger, og de er fra jer. Min kammerat! 3. Ja, kom ind. Hej. Hej, Jeg hedder Bente. jeg hedder Majbent. Nej, det er min værelseskammerat. Jeg har lavet din seng til dig. Jeg har lige gået fordi flyet var for sent. Nå. Bente. Hej Søren. Hvad så, Hans? Jeg så der før med en pige. Hvem er det? Hun er min kæreste, Banner. Og kig på den her Pokémon, jeg fandt. Hej drenge. Det her det er min værelseskammerat Majbrit. Og jeg skal lige have noget te. Så kommer jeg også. Hej, smukke. Hvad er dit navn? Jeg hedder Majbrit. Nå, hvordan går det, my bitch? Majbrit. Nå, my bridge. Du er så sød. Jeg har noget til dig. Åh. Bente, hvordan fungerer det med drengene i sommerskolen? Nå, Majbrit, har du fundet nogen? Måske. Hvad hedder han? Det må jeg ikke sige. Når jeg kigger i hans øjne, så er det ligesom at kigge på stjernerne. Nå, mig og min osterhaps, vi elsker at gå på gåtur. Og ja, det vil nok virke. Piger i seng. Nå, det var så det. Godnat. Are you done? Nå, min bunde. Hvordan gør det med søvn? Det går meget godt. Han har sagt, at han elsker mig, og at solen kun skinner for mig. Han siger til mig, at han vil gerne mødes med dig i skoven. Nå, Ja. så ses vi. Nå, men Mabit, jeg har hørt, at dig og Søren, der sker noget imellem jer. Altså, han fortæller mig, at han elsker mig, og så solen skinner kun for mig. Altså, han vil gerne mødes med dig kl. 9 i skoven. Okay. Jeg tror, jeg skal gå og se Michaels og Kaspers striptease lige nu. Nej. Hvad fanden? Hej med jer. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will park the clock to feed himself and family. By any means, your enemies, my enemies, we wet them up like a canteen.
så, Hans? Nå, men jeg hørte, at du har en kæreste. Kasper, fuck off! Fuck off! Hej Søren. Hvad så, Hans? Nå, men Bunde, hvordan går det med Søren? He was taking like a photo of him on the corner. Hvad laver du her? Hey, så hvad laver du her? De pigergange, mand. Gå ud her. Du kan ikke være herinde for her. Kom så, mand.